Ja, dir på dansk. Dansk, okay. Jeg prøver. Bedste. Det er et godt spørgsmål. Jeg spiller volleyball sammen med de lille pædagogerne. De arbejder hårdt sammen. De stoler på hinanden, hvis det er noget. Det er en problem, så er det 100% og bakgrunnen på. Jeg tror selv, at jeg gjorde det bedre og bedre til kampen. Når jeg spiller, nyder vi flere gange. Ja, det er meget sjovt. Dengang jeg var 12 år, startede jeg baseball. Fordi jeg er en løber, så det jeg prøver altid at vinde. Så det jeg var glad for og stolt over at være med på Grand-Prix-kampen. Det var mesterskabet på 5 år siden. Ja, det var fantastisk. Ja. Men det jeg synes, at det er meget svært at spille baseball. Ja. Måske jeg kan bedst ved at spille fodbold eller futsal. Ja, det er meget spændende show at spille. Det er meget spændende at sammen med mine venner